Most commonly used words. Part 3. This is a list of the most popular words used on a daily basis. Let's start. Days. Day. Day. Monday. Mente. Mente. Tuesday. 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 Wednesday. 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 Thursday. Torsdag. Torsdag. Friday. Fredag. Fredag. Saturday. Lørdag. Lørdag. Sunday. Søndag. Søndag. January. Januar. Januar. February. Februar. Februar. March. Marts. Marts. April. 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 May. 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 June. Juni. Juni. July. Juli. Juli. August. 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 September. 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 October. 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 November. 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 December. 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 Autumn. Efterår. Efterår. Winter. Vinter. Vinter. Spring. Forår. Forår. Summer. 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 Time. Tid. Tid. Hour. Time. Time. Minute. Minut. Minut. Second. En. En. I was born in July.
Jeg blev født i juli. Jeg blev født i juli. I will visit you in August. Jeg vil besøge dig i august. Jeg vil besøge dig i august. See you tomorrow. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Today is Monday. I dag er det mandag. I dag er det mandag. Winter is very cold here. Vinteren er meget kold her. Vinteren er meget kold her. Yesterday was Sunday. I går var det søndag. I går var det søndag. Can I come? Må jeg komme? Må jeg komme? Can I help you? Må jeg hjælpe dig? Må jeg hjælpe dig? Can you help me? Kan du hjælpe mig? Kan du hjælpe mig? Do you know her? Kender du hende? Kender du hende? Autumn. Efterår. Efterår. Cloudy. Overskyet. Overskyet. Cold. Koldt. Koldt. Foggy. Tåget. Tåget. Hot. Hit. Hit. Humid. Lummert. Lummert. Rain. Regn. Regn. Rainy. Regnfuldt. Regnfuldt. Snow. Sne. Sne. Snowing. Snevejr. Snevejr. Spring. Forår. Forår. Storm. Uvær, storm. Uvær, storm. Summer. Sommer. Sommer. Sun. Stjerner. Stjerner. Sunny. Solrigt. Solrigt. Umbrella. Paraply. Paraply. Warm. Varmt. Varmt. Wind. Vind. Vind. Windy.
Blæsende. Blæsende. Winter. Vinter. Vinter. It is raining. Det regner. Det regner. It is sunny. Solen skinner. Solen skinner. It is windy. Det blæser. Det blæser. Today is nice weather. I dag er det pænt vejr. I dag er det pænt vejr. Yesterday was bad weather. I går var det dårligt vejr. I går var det dårligt vejr. It's freezing. Det er hundekoldt. Det er hundekoldt. It's cold. Det er koldt. Det er koldt. It's hot. Det er varmt. Det er varmt. So-so. Sådan da. Sådan da. No one here speaks Greek. Ingen her taler græsk. Ingen her taler græsk. No problem. Det er i orden. Det er i orden. This is not correct. Dette er ikke rigtigt. Dette er ikke rigtigt. This is wrong. Dette er forkert. Dette er forkert. We don't understand. Vi forstår ikke. Vi forstår ikke. You should not forget this word. Du burde ikke glemme dette ord. Du burde ikke glemme dette ord. Bed. Seng. Seng. Bedroom. Soveværelse. Soveværelse. Carpet. Gulvtæppe. Gulvtæppe. Ceiling. Loft. Loft. Chair. Stol. Stol. Computer. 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 Desk. Skrivebord. Skrivebord. Door. Dør. Dør. Furniture. Møbler. Møbler. House. Hus. Hus. Kitchen. Køkken.
Kuchen. Refrigerator. Køleskab. Køleskab. Roof. Tag. Tag. Room. Værelse. Værelse. Stove. Komfur. Komfur. Table. Bord. Bord. Television. TV. TV. Toilet. WC. Toilet. WC. Toilet. Wall. Væg. Væg. Window. Vindue. Vindue. Can you close the door? Kan du lukke døren? Kan du lukke døren? Can you open the window? Kan du åbne vinduet? Kan du åbne vinduet? I need to use the computer. Jeg trænger til at bruge computeren. Jeg trænger til at bruge computeren. I need to use the toilet. Jeg skal på WC. Jeg skal på WC. I'm watching television. Jeg kigger på fjernsyn. Jeg kigger på fjernsyn. This room is very big. Værelset er meget stort. Værelset er meget stort. What? Hvad? Hvad? What's that called in French? Hvad hedder det på fransk? Hvad hedder det på fransk? Write it down, please. Vær venlig at skrive det. Vær venlig at skrive det. I cannot remember the word. Jeg kan ikke huske ordet. Jeg kan ikke huske ordet. To watch the other lessons, simply click on our YouTube playlist or subscribe. For full lessons, go to iLoveLanguages.org.